Godt. Velkommen til. Jeg vil nu vise, hvordan man laver en graf ved hjælp af Excel og flytter den over i Word, så den kommer til at opfylde de krav, der stilles til naturvidenskabelige rapporter. Jeg vil gøre det på baggrund af nogle målinger for aluminium, hvor vi har målt rumfanget, og jeg har målt vægten, og jeg regner med, at der er en lineær sammenhæng imellem de to, så jeg vil ende med at lave en lineær regression, inden jeg flytter grafen over. Så jeg har selvfølgelig skrevet mine måledata ind, og de står i det dokument, som jeg har fået udleveret. Så for at komme i gang, så markerer jeg måledata. Jeg går i indsæt, jeg går i punktdiagram, jeg vælger punktdiagram uden streger, og får det her. For at kunne få diagramtitel og det på, vælger jeg i designværktøjer, den der har en titel og diagramtitel og en titel på hver af akserne. Så det er bare at dobbeltklikke i diagramtitlen og skrive noget, der fortæller, hvad det er, vi har med at gøre. I det her tilfælde var det aluminium. Jeg skal fortælle, hvad der er på hver akse, og det kan betale sig og kontrollere, at aksen er gået rigtigt ind. Hvis man har x-aksen til venstre og y-aksen til højre, hvis man skriver sine måledata op sådan, så bliver de hævet rigtigt ind i Excel eller i grafen bagefter. Men man kan gøre det, at man finder for eksempel den største værdi. Jeg kan se på x-aksen skal den største værdi være 54, og på y-aksen skal den største værdi være 144. Og så kigger jeg, den sidste prik, det er den største værdi. Passer meget godt et eller andet sted på 50, og det passer meget godt, at den på y-aksen er oppe i 140 et eller andet. Så det ser ud som om, de er gået rigtigt ind. For at få måleenhed, eller for at fortælle, hvad jeg har på de to akser, så dobbeltklikker jeg indtil jeg får et skrivefelt. Jeg kan klikke igen, så markerer det hele. Og på y-aksen, der har jeg masse. Og det er vigtigt altså at fortælle, hvad jeg har målt i. Og i det her tilfælde har vi målt i gram. Sådan der. Det var den lette af dem. Den lidt mere besværlige af dem, det er, at det her, det er rumfang. Og vi har målt det i kubikcentimeter. Og når man skal lave hævetræsal i Excel, er der ikke rigtig nogen nem måde at gøre det på. Enten så kan man skrive det i Word, og så kopiere det over, eller også så kan man skrive, og det gør vi nu, det man vil have hævet, markere det, højreklik det, vælge skrifttype, vælge hæveskrift, og OK. Så kommer det op. En lille smule clunky, men sådan er det. Så har vi y-aksen, vi har x-aksen, vi har måleenheder, begge to, en titel. Jeg vil gerne have en ordentlig titel på mit serie, så jeg gør det, at jeg højreklikker. Det kan jeg faktisk gøre hvor som helst, og siger vælg data. Og så har jeg den hedder serie 1 her, hvis jeg siger redigere, så kan jeg her, hvor der står seriens navn, der kan jeg skrive, hvad serien skal være. Og lad os kalde den måling 1. Det fortæller måske ikke så meget, men hvis nu jeg ville have en graf, hvor jeg både havde målpunkterne for aluminium og nogle målpunkter for jern, så ville jeg kalde dem aluminium, men der er ingen grund til at skrive det 2 gange. Her. Der er også et trick. Hvis jeg nu har fået markeret mine x og y værdier forkert, så kan jeg klikke her. Så kan jeg få lov til, og det kan man ikke se, men så kan jeg få lov til at klikke ind i grafen og markere dem igen. Det vil vi så lade være med. Så vil lige annullere. Sådan der. Og sådan der. Så kan vi se, nu hedder den måling 1. Og ups. Nu. Sådan her.
Og nu er jeg klar til at lave min tendenslinje. Og det gør jeg ved, at jeg tager et af punkterne, og så højreklikker jeg på det. Vælger tendenslinje hernede. Og så skal jeg vælge den rigtige type tendenslinje ud af de mulige, der er. Og der er jeg nødt til at tage min øvelsesvejledning, og så slå op og se, hvilken tendenslinje jeg forventer at beskrive mine måledata. Og jeg ved, at det her, det er en ret linje, der beskriver sammenhængen imellem masse i gram og rumfang i kubikcentimeter. Så jeg vælger lineær, og det gør den per default, men jeg har forskellige andre muligheder. Og så vi kan se, den prøver at gætte på, hvordan det skal se ud, hvis jeg vælger nogle af de andre. Men vi har valgt lineær, og så vil jeg gerne have ligningen, så jeg kan se ligningen, og jeg vil gerne have r-kvadratet, så at jeg kan se, om punkten ligger tæt på linjen eller ej. Så tager jeg fat i linjen, eller i ligningen, trækker den til siden, så er jeg faktisk færdig i Excel. Jeg har massen målt i gram, rumfanget målt i kubikcentimeter, jeg har forskriften for min linje, og jeg har, hvor tæt på eller langt fra ligger punkterne, og jeg kan se, at punkterne ligger tæt på, fordi r-kvadratet er over 0,95. Så ligger punkterne tæt nok på, til at jeg synes, at det er godt. Desuden kan jeg se, at punkterne ser ud til at ligge tilfældigt omkring linjen. Der er ikke en klar bue af en eller anden art på punkterne, så jeg vil sige, at punkterne også ligger tilfældigt omkring min linje. Så det gør, at jeg vil konkludere, at linjen, når jeg kommer over i Word lige om lidt, at linjen beskriver punkterne godt. Så jeg er færdig i Excel. Jeg klikker på min graf og kopierer den. Bum. Jeg går over i Word. Jeg har snydt og forberedt mig hjemmefra og skrevet indledningen, hvad det er, vi har set. Det har jeg skrevet på forhånd. Jeg hiver min graf ind. Jeg forstørrer den op, så den fylder cirka samme bredde som teksten. Sådan der. Og så skal jeg skrive, og det er måske lidt mere besværligt, hvad det er, som jeg ser, har jeg skrevet inden min graf. Og så skal jeg skrive en konklusion. Jeg skal altid have en konklusion, når jeg sætter en graf ind, så fortæller jeg først, hvad det er, jeg vil undersøge. Bagefter så fortæller jeg, hvad resultatet af undersøgelsen blev. Fordi hvis ikke jeg fortæller, hvad det er, der er på grafen, så er det bare et billede, uden information på. Og hvis jeg ikke fortæller, hvad jeg har fundet ud af ved hjælp af grafen, så hænger den bare i luften. Så jeg kigger her og siger, hvis I kigger i den note, I har fået omkring de 2 krav, som at en linje skal opfylde. Jeg vil gerne undersøge, om linjen her, den rette linje, beskriver de målpunkter godt. Og det gør den, hvis punkterne ligger tæt på linjen, og hvis punkterne ligger tilfældigt omkring linjen. Hvis begge de 2 er sandt, så beskriver den det godt. Og i det her tilfælde ligger punkterne tæt på linjen. Det kan jeg se ved hjælp af r-kvadratet. R-kvadratet er et udtryk for, hvor langt væk fra linjen punkterne ligger. Og jeg kigger, de ligger tilfældigt, og så skriver jeg det bare. Regressionen har et r-kvadrat på 0,95 og ligger derfor tæt ved linjen. Punkterne ser ud til at ligge tilfældigt omkring linjen, og derfor kan jeg konkludere, at linjen beskriver punkterne godt. Og her er jeg færdig, så kan jeg gå i gang med den næste. Så det var hurtigt, hvordan man gør. God arbejdsløs. Udmærket. Så nu har vi fået, der var lige en tilføjelse, som jeg havde glemt. Vi har nu fået lavet vores konklusion. Vi har fundet ud af, at linjen beskriver vores måledata godt. Og så er der en enkelt trick, vi kan lave, som er super smart, og grunden til, at vi gerne vil have ligningen med. Jeg kan nemlig gå tilbage til starten, og så kan jeg sige, grunden til, at jeg troede, at det var en lineær funktion, der beskrev sammenhængen imellem masse og rumfang, var fordi, at jeg har tror på, eller vil undersøge, om massen afhang af volumet lineært, hvis at densiteten, hvis massefylden er konstant. Jeg
har ved hjælp af grafen nu vist, at det er rigtigt. Massen afhænger lineært af volumet, forudsat at densiteten er konstant. Densiteten er konstant, fordi jeg har holdt stoffet konstant. Jeg har kun brugt aluminium. Det smarte er nu, at jeg kan gå tilbage til ligningen, som er kommet ud af min regression, og så kan jeg kigge på den, og så kan jeg faktisk få at vide, hvad densiteten er, fordi densiteten er konstant, og det er det tal, som skal ganges med noget med x. Jeg havde volumet ud af x-aksen, så densiteten det er det tal, der bliver ganget med x. Så i det her tilfælde, så er densiteten jeg har fået densiteten af aluminium til at være 2,635. Så det kunne jeg jo lige skrive. Og så kan jeg, for at få ro ind, så siger jeg symboler, flere symboler. Græsk og kypriotisk, og så finder jeg ro. Og det er den her ved siden af pi. Bum. Luk. Ser jeg lige med. Jeg siger selvfølgelig densiteten er jeg er stadig aluminium forkert. Og aluminium. Ro. Så kunne man skrive lav skrift aluminium. Det vil jeg springe over. Er lige med. Og jeg har fået den til 2,635. Og det kan jeg altid gøre, når jeg har lavet en regression, så kan jeg gå tilbage til den originale ligning, kigge på den og sige, hvad er der ud af x-aksen? Der er v. Find den konstant, som står oppe i ligningen, og så ved jeg, at konstanten, der står her, den er lige med det tal, der står i ligningen. Og så kan man spørge, hvorfor står der så plus 0,3029? Og det er så vores måleusikkerhed, fordi det er der jo ikke nede i vores originale, i vores originale ligning, der er der ikke noget plusled, og det er fordi vi ikke måler. Super fantastisk. Der burde være 0, men det går nok. Så det var en tilføjelse. God arbejdslyst.